til foundation, og så også lidt concealer nogle gange faktisk. Så rundt omkring. Og det er nummer 301. Det er en af de store buster. Ja. Den kan anbefales. Og meget af det her sminke, det har vi begge to. Ja, det er vores sådan samlede kasse-agtigt, ikke? Jo, altså vi har 2 af kasse, vi har altså. Ja. Så har jeg sådan den samme her. Som er lidt anderledes. Den er sådan, går lidt mere trekantet op-agtig. Men jeg elsker også den her pakning-agtig. I sådan guld bronze-agtig farve. Jeg synes den er helt vildt flot. Og så sådan lyserød-agtig fra RT. Ja, den her. I nummer 300. Og jeg synes den er rigtig godt sådan til bronze og sådan forskelligt. Den er rigtig god til kindben også. Ja. Ja, det næste er sådan her Kiko Makeup Milano ting. Det er sådan en her. Det er sådan en foundation-agtig. Den er i hvert fald sådan blå. Det er ikke overhovedet ikke pudder. Men ja, det er sådan en foundation, og den sidder bare rigtig godt på min hud, eller virker rigtig godt med min. Og det er 05 hedder den. Det er sådan, ja, hedder det farve 05. Ja, så har jeg så en Too Faced. Her, sådan her ser den ud udenpå. Jeg kan lige se lyset. Ja. Og så indeni. Kan I se her. Den er sådan meget, jeg synes i hvert fald, den er rigtig god. Den hedder Milk Chocolate Soleil Light Medium Matte Bronzer. Det er sådan en bronzer, og jeg synes den er helt vildt god til min hud også. Den sidder bare rigtig godt på huden, og rigtig lækker, og bare sådan kommer. Ja, jeg synes den er rigtig god. Ja, og den næste, det er den her mascara fra Max Factor, eller Max Factor, eller hvad man har lyst til at kalde det. Den hedder False Lash Effect og Full Lashes Natural Look Mascara. Og det er, jeg synes nemlig, den er rigtig lækker. Busten her er rigtig lækker. Den er sådan ret tynd, der sidder ikke for meget klumper på. Jeg er vild, når den ikke er ret vild med, når den ikke er for klumper, for jeg kan ikke lide, når det er klumper. Og den har for nemlig mine vipper til at se tynde og lange ud, og ikke lide, når de ligesom klumper sammen. Jeg har ret mørke øjenvipper i starten, men jeg kan godt lide, når man ligesom får dem til at se lidt længere ud, og man får lidt sådan kant og personlighed i det. Ja. Og jeg føler mig lidt mere sådan smuk med. Ja, så har jeg også en mascara her fra Benefit. Jeg synes den er rigtig flot, den her. Lige nu ser den lidt hvid ud, den her, tror jeg. Kun af lyset. Ja, men den er sådan lyserød, sådan bestemt lyserød-agtig. Jeg synes den er helt vildt smuk, den farve. Og jeg synes den er rigtig flot, den her sådan pakkeagtig. Indpakning. Ja. Den her. Ja. Den her har sådan nogle lidt små hår. Og den får nemlig ikke mine øjenvipper til at klumpe eller noget. Jeg har ret mørke og lange øjenvipper i forvejen, men ja. Ligesom Hanna. Men jeg synes bare, at den er rigtig god til at forlænge det, men ikke så meget tykkelse på. Så det synes jeg er rigtig godt. Godt, det næste jeg vil vise, det er denne her. Fra L'Oréal Paris, Studio Secrets Professional Primer, hedder det, sådan Smoothing Razor Primer ting. Og den ser sådan her ud. Den er lidt babylysrød, men den ser nok lidt sådan hvid ud lige nu. Hov. Den der vej, det er fordi det er sådan, kameraet kører det sådan den anden vej. Ja. Det var lidt færdigt. Fordi kameraet sidder sådan, hvis jeg sidder her. Ja. Godt, og den kan jeg anbefale. Den sidder bare rigtig godt på min hud, og den er rigtig god. Så har jeg en powder palette. Den ser sådan her ud. Og så åbner her, så er der sådan et lag under. Hvor man så får sådan, hvad er det med for med? Man får sådan en lille, hvad hedder det? Der er spejl bagpå. Ja, der er spejl bagpå. Det vidste jeg faktisk ikke engang. Sådan her ser den ud, og jeg plejer at bruge, som sagt, herfra og sådan ned her, det her lyse stykke,
lidt svært at vise det her, fordi det spejlvendt, jeg sidder faktisk rigtig derhenne. Så Ja, det er nemlig det. det er derfor, det er sådan lidt. Men så her, og jeg synes den er rigtig flot, den giver sådan en rigtig god, ja, den giver en rigtig god glød, og jeg synes bare, den er helt vildt god. Ja. Ja, og det næste jeg har, det er denne her MAC Foundation i nummer SPF 15 Studio Fix Blonde. Den ser sådan ud. Altså der er mange, der har sagt, at den er for bumser og sådan noget, den her. Men det kan også være, det gør sådan på nogen. Den fungerer sikkert på nogen. Og så fungerer den nok ikke på nogen andre. Men den fungerer rigtig godt på mig, og jeg får nemlig ikke bumser eller urenheder af den. Så den er jeg rigtig glad for. Den fungerer bare super. Ja, så har jeg lige 2 børster her fra det samme Real Technique. Her, den ene er sådan en eyebrush, og den anden er bare sådan, ja, face brush. De er rigtig gode, og I kan se her, de sådan stritter lidt mere med hårene end den her. Det er sådan lidt mere fine i hårene, kan I se. Og jeg kan rigtig godt lide den her. Den er helt vildt blød og sådan-agtig. Den er lyserød oppe i toppen. Ja, jeg synes bare, den er helt vildt god at bruge. Og sådan. Også den her, de er helt vildt gode at bruge sådan under. Og sådan. Ja, de er i hvert fald helt vildt gode. Dem kan jeg godt anbefale. Ja, og så har jeg den samme her. Bare en anden børste. Den hedder, ja, det er sådan en Real Techniques, og så den hedder Dual Fiber Contour Brush. Og jeg er også rigtig vild med det der lyserøde, hvide, beige-agtige farve i toppen. Nu er det jo også, fordi den er brugt lidt med foundation og sådan noget. Men det var også lidt i starten. Men den er virkelig, virkelig, virkelig blød. Så den er vildt behagelig at bruge. Og så er den bare super god til at glatte det der foundation ud. Så den kan helt klart anbefales. Den er rigtig glad for. Jeg synes, at den er rigtig lækker indpakning faktisk. Ja. Så har jeg sådan en bronzer fra Sephora. Eller jeg har købt den i Sephora. Fra Benefit. Som hedder Hola. Ja. Og den kommer i sådan en lille æske her, som man så bare åbner op. Det er en bronzer. Og jeg synes, den er rigtig god. Den sidder sådan rigtig godt fast på huden. Eller ja, fast. Den ryger ikke bare sådan af. Eller ikke klumper. Ja, sådan noget. Jeg synes i hvert fald, den er rigtig god. Så den kunne jeg godt anbefale. Og som sagt, den er købt i Sephora. Så ja, det næste jeg ved, at det er jo ikke rigtig make-up den her. Men så er det lidt derhen af. Så det er sådan en Daisy Dream Marc Jacobs parfume. Og den dufter simpelthen. Og den dufter himmels. Den dufter så godt. Sådan lidt af sommer og blomster og sådan noget. Det er derfor, der er sådan en blomster på. Det er en rigtig lækker indpakning. Og jeg har bare brugt den så meget. Og jeg har været så glad for den. Og når den bliver brugt op, skal jeg helt klart have en ny. Og man kan nemlig få sådan nogle pakker, hvor man får den her. Og så en parfume, der er lidt større. Og så en creme, sådan en face cream. Og noget til håret. Hvor der dufter der Daisy Dream noget, ikke? Og de koster vist nok 460, man kan købe dem i Ilum og Magasin. Og ja, sådan fik jeg, og dem har jeg været super glad for. Jeg fik dem i julegave. Ja, så har jeg sådan en parfume her, som jo heller ikke rigtig er make-up. Den her har jeg været så glad for, så den har faktisk brugt op. Der var sådan noget lyserød parfume i. Den hedder Be Delicious fra Donkey Fresh Blossom. Og jeg synes, den er vildt god. Og jeg synes faktisk, den er rigtig flot på en eller anden måde. Og sådan er lækker, man bare trykker ned her. Og der er stadig duft i, og jeg synes, den dufter også rigtig godt. Man kan få den i grøn og i alle mulige farver, men den her den var lyserød. Så den vil jeg virkelig godt anbefale. Den kan man få i Magasin og Matas og sådan alle sådan nogle steder. Ja, og så den sidste, der kommer herfra, det er sådan for Manhattan, hedder det også, det mærke hedder, tror jeg. En concealer og fixing powder i 2-in-1.
Og så er det rigtig smart, fordi den øverste her, det er sådan en concealer, og den er vildt god. Det er min farve. Det er rigtig god. Og så nedenunder her har jeg sådan en powder. Og den kan ikke rigtig vende om, for så ryger det hele det der ud, det der pulveragtige. Men de kan helt klart anbefales. Så er det rigtig godt på mig. Og som sagt, det var farven 2 in 1. Jeg tror, det var der farven stod. Så Ja. Så har jeg også min sidste fra Elf Eyes and Lips Face. Jeg synes faktisk, det er en ret lækker indpakning, eller hvad man nu siger. Den er sådan lidt enkel, men jeg synes, den er ret lækker på en eller anden måde. Det er en cool bronzer, hedder den. Her kan I se, jeg har brugt ret meget af her. Men den synes jeg var ret god. Eller er ret god. De har skåret blandt sammen, er de ikke? Jo. Jeg tror, jeg plejer sådan lidt at tage fra den her ned sådan lidt. Ja. Men jeg bruger i hvert fald ret meget heroppe, sådan, jeg tror man laver sådan lidt rundt her. Men den synes jeg i hvert fald er rigtig god. Og som sagt, jeg synes den er rigtig lækker, den her måde, man bare tager ned sådan her. Så er der spejl i, og sådan, så den er sådan nem lige at have med i tasken. Så det var alt, hvad vi havde i dag. Håber I kunne lide den første video. I vil like, kommentere og abonnere den. Eller abonnere os. Ja, kom med thumbs up. Og ja, så ses vi i næste video. Hej hej!